Det er sgu fint. Hyggeligt sådan et rum herinde. Nå, hvad er det? Han kommer det for? Det. Sker der, man? Fuck! Fuck, hvad er det? Hvad fanden sker der, mand? Lige kig, mand. Der er ikke noget. Hvad sker der, mand? For sindssygt det der. Slik her det her. Hvad fanden sker der? Hvad? Vandhanen. Yeah. Yeah.